Hej og velkommen til I dag, der skal I jamme med os igen. Og i dag, der skal vi jamme med Mugge. Vi skal lave kopsom. Ja, jeg kender den godt, men jeg har aldrig prøvet det før. Og jeg har aldrig prøvet det med en mug. Det er perfekt. Det skal nok blive spændende. Vi skal starte med at lære dig det. Ja. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan langsomt. Okay. Vi klapper to gange. Ja. Hvad er det? Okay, lidt hurtigere. Det var også fedt. Hvad er det, jeg gør? Så op, ram hånden, så ned i bordet med hjørnet, over i den anden hånd, klap, okay. Er du klar? Du er tæt på. Tæt på, ja. Ja. Jeg vil skifte hurtigt i hænderne. Det er sådan noget, hvor man bytter kopper og sådan. Ja, jeg bytter kopper i hænderne. Man kan godt lave, hvor man bytter med hænderne. Nej, det kan man ikke. Nå? Ikke endnu. Ja, så skal jeg lige have den bare lige langsomt 10 bpm ned. Det ved jeg ikke meget. Det her er sjovt i hovedet, det der fanden. Jeg koncentrerer mig helt vildt. Så sidder vi ikke bare stille. Jeg koncentrerer mig sygt meget. Hvad er teksten? Kan du heller ikke den? Nej. Nej, jeg kan ikke. I got my ticket for the long way round. I got my ticket for the long way round. Yeah, two bottle whiskey for the way. And I sure would like some. Sure would like. Yeah. And I sure would like. Some sweet company. Sweet company. And I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what do you say? Jeg synes, Martin er sindssygt hurtigt til at lære det. Det er helt absurd. Man koncentrerer sig også ret meget om det, og det er ret sjovt. Skal man ikke gøre sådan her? Kan du høre havet? Okay, jeg er der. Man spiller to omgang inden, og så kører man. Okay. I got my ticket for the long way round. Det kan jeg ikke. Det er også meget. 5, 6, 7, 8. I got my ticket for the long way round. Two bottle whiskey for the way. And I sure med op. Okay, det bliver bedre, det bliver bedre. Men vil du øve mere, eller vil du køre igen, eller hvad tænker du? Vi prøver en gang mere. Jo, det kan vi godt. Så er det, hvad det er. Så må jeg leve mig til næste gang. Ja, og vi synger ind til omkvædet, ikke? Ja. Det var næsten godt. Okay, kan vi lige prøve at tage en hurtig en uden vokal? Okay. Ja. Hvor hurtigt vil du gøre? Vi kan sætte bare farten op. Det laver totalt vi løber gogge mobilen her.
Kan man det? Fuck, det kan jeg ikke. Det er sjovt. Hey! Sådan. What? Det var vanvittigt. Det var det, jeg kunne holde til for i dag. Ja. Ja. Du klarede det rigtig godt. Tak skal du have. Det var sjovt og udfordrende. Ja, det var en video, hvor Martin blev udfordret lidt. Hvis I vil se en video, hvor jeg bliver udfordret lidt, så kan I klikke her for at se en video, hvor vi prøver at lege med næsefløjter. Det er sjovt.